filme det. Ej, nu går det væk. Jeg vil have en havn. Det er helt sindssygt der. Prøv at se. Det er helt... Nu er det kamera, ikke rigtig der. Kom med det havl, du også på med. Der kommer også meget vand ud af den tårn der. Ej, det er også godt. Gratis bilvask. Det var træt med at være i bilvask i dag, så. Jeg vil godt sådan, at jeg kunne fange et lyn også. Jeg tror, jeg fik lidt der.